Nej, du kan ikke betale mig eller min tid med penge, okay? Fordi min tid er mere vigtig eller dyr end alle penge, du har. Ja. Jeg hedder Miguel, jeg er 35 år. Jeg kommer fra Malaga, Spanien. Basic! Jeg danser ikke i Spanien faktisk. Jeg kunne godt lide musik, men jeg kom til nogle dansesteder, og jeg synes, det var meget fedt. 1, 2, 3. With the hips. 6, 7. 1. Para este lado. Para este lado, entonces sería por acá. Og det fokus på hoften. Ja. Han står der. Lige nu, jeg synes, det den kombination, eller det blander sammen mange forskellige style, så det bliver lidt mere sensuelt nu, med nogle bøgelige, og det kommer unge, det kommer lidt mere ældre, det kommer internationalt, det kommer latinos, det kommer danskerne. Når de danser, de kan godt føle, jeg er ikke så stress. Jeg kan godt sige, hvordan det smiler hele tiden. Jeg er meget stolt af mine elever. Ja, eso. Mine forældre for eksempel, de tænker det er ikke ret at stoppe som maskiningeniør. Og så, okay, nu han er danser. Masser af penge eller fleksibilitet og bliver glad. Så nu er jeg fuldstændig glad. Jeg kan godt lide, og det er fint for mig.